Jamen, jeg hedder Anna, og jeg er uddannet socialrådgiver. Og så er jeg ansat som det, der hedder IPS-konsulent i Københavns Kommune. Jeg sidder på et rusmiddelcenter på Nørrebro, og så har jeg forløb med kandidater, altså borgerne, i forhold til beskæftigelse eller uddannelse. Jeg hjælper dem med at finde ud af, hvad de godt kunne tænke sig at lave i fremtiden, og har snakket med dem i forhold til det. Og så er jeg også ude og prøve at lave jobåbninger eller ude på studier og afklare i forhold til uddannelsesønsker. Og så har jeg alt det jobcentermæssige, der jeg også er deres sagsbehandler. Altså alt det administrative arbejde, der også ligger i det. Mega sejt jo, at du er kommet i behandling og taget kontakt, og du ligesom går der nu, og i forhold til dine tanker om fremtiden og uddannelse, så er det i hvert fald også noget af det, som vi godt kan hjælpe med. Altså både at afklare det her med, hvad er det for en uddannelse, man godt kunne tænke sig at få, og der har du allerede gjort nogle tanker i forhold til mekaniker. Bare sådan noget med at have styr på hverdagen, og altså, jeg ved ikke engang, hvad det kræver for at komme ind på uddannelsen. Så jeg er rigtig, rigtig glad for, at I gider hjælpe mig med det, og hjælpe mig med at ligesom bare støtte mig i det her nu, og hjælpe mig igennem den første tid, jeg har. Hvad går forskel på 45 eller på 12? Vi tager udgangspunkt i, hvad kandidaterne gerne vil have hjælp til i forhold til uddannelse eller beskæftigelse, og at vi altid arbejder hen imod det, vi kalder det ordinære arbejdsmarked, altså det helt almindelige arbejdsmarked, hvor det handler om at få lønnede timer. Så giver vi støtte i al den tid, der er behov for. Så hvis man for eksempel starter på et arbejde eller på en uddannelse, så følger vi folk, indtil de er landet, gør de det. Hej, det er dig, der er Philip. Ja, tak. Jeg er studievejleder, og du er Anna. Ja, hej Anna. Jeg valgte at blive socialrådgiver, fordi at jeg til dels havde en interesse, eller altid haft sådan en indignation i forhold til mennesker, som har svære livsvilkår, eller har en eller anden form for social udsathed. Og så blev jeg optaget af, at studiet ligesom kunne tilbyde en meget bred faglighed. Altså på socialrådgiverstudiet har vi jo undervisning både inden for jura og samfundsfaglig og psykologi, og så det, vi kalder det rene sociale arbejde. Og så var det også væsentligt for mig at finde et studie, som var praksisorienteret, men hvor jeg også vidste, at der var mulighed for at læse videre, da jeg var færdig. Vi har talt telefon sammen. I vores samtale, der hviler jeg jo på et fagligt grundlag, som jeg jo har lært til dels på socialuddannelsen, hvor vi lærer om forskellige samtaleteknikker eller teorier og metoder i forhold til, hvordan danner man relationer til andre mennesker. Men størstedelen af det er jo noget, der hviler på den praktiske erfaring, som man til dels får, selvfølgelig når man er i praktik på studiet, men som jo især kommer efter, når man er færdiguddannet og får sit første job. Noget af det allervigtigste i mit arbejde, det er at have nogle gode kollegaer. Netop når man arbejder inden for et område, hvor folk kan have det svært, eller sådan, og det kan være lidt tungt, så er det rigtig vigtigt at have til dels nogle faglige sparringspartnere. Altså det her med at åbne op og kunne snakke om sit arbejde og få nogle andre perspektiver på det. Og så er det også bare rart at have nogen, selvfølgelig, som man synes er rare at være sammen med. Altså at man både trives, fordi man har et arbejdsliv til fælles, men at man også er nogen, som man har lyst til at hænge ud med efter arbejde. Jeg tænker, at når jeg lykkes med mit arbejde, så er det så dels selvfølgelig, når kandidaterne kommer i arbejde eller uddannelse, og ligesom får en stor succes i forhold til det. Men det kan være en langvarig proces, så i hverdagen, så er det, at jeg oplever, at jeg lykkes med mit arbejde, når jeg oplever en eller anden form for samhørighed eller en eller anden relation til borgerne, som ligesom gør, at de har tillid til mig.
selvom det er vigtigt, at jeg tror på, at kandidaterne kan opnå en forandring, så er det jo lige så vigtigt, at jeg hele tiden er med til at understøtte og underbygge deres egen tro og deres egen motivation på den forandring, fordi det er ikke mig, der skal igennem det. Altså, det er kandidaterne selv, der skal træffe nogle aktive valg, og jeg kan hjælpe dem i forhold til at snakke om fordele og ulemper i forhold til den beslutning, de skal træffe. Men i sidste ende, så er det dem selv jo. Og det skal man på en eller anden måde også kunne være i. At de også kan træffe nogle beslutninger, man ikke nødvendigvis er enig i.